Min drøm er at leve af at være gigolo og arbejde på hotellet, og jeg synes, det er spændende. Hvad spiller I, pigerne? Goddag. Jamen, nu skal de to piger ind og arbejde. De vil gøre sig klar. Den ene pige er min kæreste. Jamen, så er min kæreste en arbejde igen. Og så er det jo. Drop det for helvede. Jeg gider ikke sex nu. Hold nu op. Vi er bedre sammen. Nej, du er sindssyg. Ja, hvor morgenlødelig. Jeg skal også dig.